learningphrases.com. Tilaathan YouTube-kanavani. Siivota kylpyhuone. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. Käyttää puhelinta. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. Kerätä painoa. At tage på i vægt. At tage på i vægt. At tage på i vægt. Pysyä hiljaa. At forblive stille. At forblive stille. At forblive stille. Tulla asian ajajaksi. At blive advokat. At blive advokat. At blive advokat. Olla myöhässä. At være sent på den. At være sent på den. At være sent på den. Palata kotiin. At vende hjem. At vende hjem. At vende hjem. Luottaa ystävään. At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven. Saada joku pois tolaltaan. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. Antaa jollekulle aplodit. At klappe af nogen. At klappe af nogen. At klappe af nogen. Johtaa tiimiä. At styre et team. At styre et team. At styre et team. Veloittaa maksu. At afkræve et gebyr.
at afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. Täyttää lupaus. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. Pelata sääntöjen mukaan. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. Laulaa laulu. At synge en sang. At synge en sang. At synge en sang. Luopua väkivallasta. At afstå fra vold. At afstå fra vold. At afstå fra vold. Kantaa vastuu riskistä. At bære en risiko. At bære en risiko. At bære en risiko. Riidellä opettajan kanssa. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. Sisustaa oma huone. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. Arvata henkilön ikä. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. Julkistaa uusi tuote. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. Kohdata joitain haasteita.
At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. Ikävöidä jotakuta. At savne nogen. At savne nogen. At savne nogen. Skannata passi. At scanne dit pas. At scanne dit pas. At scanne dit pas. Täyttää lomake. At udfylde en formular. At udfylde en formular. At udfylde en formular. Harjata hampaat. At børste tænder. At børste tænder. At børste tænder. Ladata kappale. At download en sang. At download en sang. At download en sang. Saada toinen tilaisuus. At få en chance til. At få en chance til. At få en chance til. Taistella oikeuden puolesta. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. Inspiroida muita. At inspirere andre. At inspirere andre. At inspirere andre. Hankkia tietoa. At erhverve viden. At erhverve viden. At erhverve viden. Reputtaa koe. At fejle en test. At fejle en test. At fejle en test. Ryöstää pankki. At røve en bank. At røve en bank. At røve en bank.
tutkia maailmaa. At udforske verden. At udforske verden. At udforske verden. Kopioida tiedosto. At kopiere en fil. At kopiere en fil. At kopiere en fil. Myydä tuote. At sælge et produkt. At sælge et produkt. At sælge et produkt. Voittaa vaalit. At vinde et valg. At vinde et valg. At vinde et valg. Tanssia jonkun kanssa. At danse med nogen. At danse med nogen. At danse med nogen. Päästä läpi kokeesta. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. Hallita maata. At regere et land. At regere et land. At regere et land. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. At være enig med nogen. At være enig med nogen. At være enig med nogen. Tarjota kuppi kahvia. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. Kiirehtiä tuomitsemaan. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. Organisoida projekti. At organisere et projekt. At organisere et projekt. At organisere et projekt. Lave
Lisätä hieman sokeria. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. Kärsiä masennuksesta. At lide af depression. At lide af depression. At lide af depression. Olla riippuvainen jostakin. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. Selittää vitsi. At forklare en vits. At forklare en vits. At forklare en vits. Pitää salaisuus. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. Kouluttaa työntekijä. At træne en ansat. At træne en ansat. At træne en ansat. Polvistua. At knæle. At knæle. At knæle. Tulla maaliin ensimmäisenä. At slutte først. At slutte først. At slutte først. Suudella sammakkoa. At kysse en frø. At kysse en frø. At kysse en frø. Puhua jostakin. At tale om noget. At tale om noget. At tale om noget. Rakastua. At blive forelsket. At blive forelsket. At blive forelsket. Jättää viesti huomioimatta. At ignorere en besked.
At ignorere en besked. At ignorere en besked. Olla jollekulle kateellinen jostakin. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget. Nukahtaa. At falde i søvn. At falde i søvn. At falde i søvn. Päästä maaliin. At nå målet. At nå målet. At nå målet. Valita vaihtoehto. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Olla välittämättä seurauksista. At ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne. Syöttää eläintä. At give et dyr mad. At give et dyr mad. At give et dyr mad. Tyhjentää lasi. At tømme et glas. At tømme et glas. At tømme et glas. Evätä pyyntö. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. Nauttia hetkestä. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. Pettää joku. At forråde nogen. At forråde nogen. At forråde nogen. Luovuttaa verta. At donere blod.
at donere blod. At donere blod. Sulkea ovi. At lukke døren. At lukke døren. At lukke døren. Vetää puoleensa huomiota. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. Menettää kontrolli. At miste kontrol. At miste kontrol. At miste kontrol. Moninkertaista vaivan näkö. At øge indsatsen. At øge indsatsen. At øge indsatsen. Antaa jollekulle anteeksi. At tilgive nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. Juosta maraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. Leikata kynnet. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. Ansaita rahaa. At tjene penge. At tjene penge. At tjene penge. Haastaa joku. At udfordre nogen. At udfordre nogen. At udfordre nogen. Tavoitella päämäärää. At forfølge et mål. At forfølge et mål. At forfølge et mål. Huutaa nimi. At råbe et navn. At råbe et navn. At råbe et navn.
Suojella todistajaa. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. Uudelleen rakentaa kaupunki. At genopbygge byen. At genopbygge byen. At genopbygge byen. Johtaa yritystä. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. Rukoilla Jumalaa. At bede til Gud. At bede til Gud. At bede til Gud. Luoda tiedosto. At oprette en fil. At oprette en fil. At oprette en fil. Pysyä elossa. At overleve. At overleve. At overleve. Odottaa jotakin. At se fremad. At se fremad. At se fremad. Luvata auttaa. At love at hjælpe. At love at hjælpe. At love at hjælpe. Tilata YouTube-kanava. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. Hallita maailmaa. At regere verden. At regere verden. At regere verden. Løytää totuus. At opdage sandheden. At opdage sandheden. At opdage sandheden. Kaivaa kuoppa maahan.
at grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. Kantaa asetta. At bære en pistol. At bære en pistol. At bære en pistol. Työskennellä tehtaassa. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. Puhua kieltä. At tale et sprog. At tale et sprog. At tale et sprog. Valita vaihtoehto. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Muuttaa Pariisiin. At flytte til Paris. At flytte til Paris. At flytte til Paris. Kysyä kysymys. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. Siirtää tiedosto. At overføre en fil. At overføre en fil. At overføre en fil. Nostaa painoja. At løfte vægte. At løfte vægte. At løfte vægte. Laskea 10. At tælle til 10. At tælle til 10. At tælle til 10. Sulkea joku pois ryhmästä. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. Karkottaa pahat henget. At forvise dårlige ånder.
At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. Ilmaista mielipide jostakin. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. Vastata kysymykseen. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. Heittää kivi. At kaste en sten. At kaste en sten. At kaste en sten. Käynnistää tietokone. At tænde for computeren. At tænde for computeren. At tænde for computeren. Asua Berliinissä. At bo i Berlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. Korjata auto. At reparere en bil. At reparere en bil. At reparere en bil. Laskea voittomarginaali. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. Kasvattaa itseluottamusta. At skabe tillid. At skabe tillid. At skabe tillid. Loukata jotakuta. At fornærme nogen. At fornærme nogen. At fornærme nogen. Osallistua kokoukseen. At deltage i møde. At deltage i møde. At deltage i møde. Jakaa huone. At dele et værelse. At
at dele et værelse? At dele et værelse? Käyttäytyä kuin aikuinen. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. Myöntää laina. At yde et lån. At yde et lån. At yde et lån. Harjoitella päivittäin. At træne dagligt. At træne dagligt. At træne dagligt. Pakottaa joku tekemään jotakin. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. Tukea vanhempia. At støtte forældre. At støtte forældre. At støtte forældre. Olla satuttamatta ketään. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Vastustaa kiusausta. At modstå fristelse. At modstå fristelse. At modstå fristelse. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. At anklage en præsident. At anklage en præsident. At anklage en præsident. Jakaa kakkupaloiksi. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. Lypsää lehmä. At malke en ko. At malke en ko. At malke en ko. Muodostaa hallitus. At forme en regering.
at forme en regering. At forme en regering. Tunnistaa epäilty. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. Ostaa kirja. At købe en bog. At købe en bog. At købe en bog. Tehdä jollekulle palvelus. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. Lopettaa tupakointi. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. Liittyä poliittiseen puolueeseen. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. Tuoksua hyvältä. At dufte godt. At dufte godt. At dufte godt. Lukea kirje. At læse et brev. At læse et brev. At læse et brev. Piileskellä metsässä. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. Paiskata ovi. At smække døren. At smække døren. At smække døren. Maalata oma kuva. At male et selvportræt. At male et selvportræt. At male et selvportræt. Ratkaista ongelma. At løse problemet. At løse problemet.
at løse problemet. Olla jättämättä ketään jälkeen. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Tuhota jotakin. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At ødelægge noget. Etsiä tiedosto. At søge efter en fil. At søge efter en fil. At søge efter en fil. Kuolla koronavirukseen. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. Juoda teetä. At drikke te. At drikke te. At drikke te. Nolata joku. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. Oikeuttaa jotakin. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. Ihailla jotakuta. At beundre nogen. At beundre nogen. At beundre nogen. Koputtaa ovelle. At banke på døren. At banke på døren. At banke på døren. Lainata rahaa. At låne penge ud. At låne penge ud. At låne penge ud. Satuloida hevonen. At sadle en hest. At sadle en hest. At sadle en hest.
koskettaa hänen ihoaan. At røre hendes hud. At røre hendes hud. At røre hendes hud. Purra jotakuta. At bide nogen. At bide nogen. At bide nogen. Puhutella yleisöä. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. Kirjoittaa sähköposti. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail. Sortaa kansaa. At undertrykke folket. At undertrykke folket. At undertrykke folket. Olla koskaan luovuttamatta. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. Pukeutua kuin prinsessa. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. Kuivata pyykit. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. Itkeä kuin lapsi. At græde som et barn. At græde som et barn. At græde som et barn. Tunnusta rikos. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse.
astua sivuun. At træde til side. At træde til side. At træde til side. Pitää yllä tasapainoa. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. Tappaa kärpänen. At dræbe en flue. At dræbe en flue. At dræbe en flue. Sytyttää kynttilä. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. Kutsua joku juhliin. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. Kouluttaa itseään. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. Johtaa orkesteria. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. Maksaa omaisuuden. At koste en formue. At koste en formue. At koste en formue. Vetää tarjous takaisin. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. Tulla hulluksi. At blive sindssyg. At blive sindssyg. At blive sindssyg. Sallia jonkun tehdä jotakin. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget.
at tillade nogen at gøre noget. Hyökätä jonkun kimppuun. At angribe nogen. At angribe nogen. At angribe nogen. Irrottaa tulppa. At trække stikket. At trække stikket. At trække stikket. Anella armoa. At trygle om noget. At trygle om noget. At trygle om noget. Suurentaa kuvaa. At forstørre et billede. At forstørre et billede. At forstørre et billede. Takavarikoida laittomia tuliaseita. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. Oppia saksaa. At lære tysk. At lære tysk. At lære tysk. Lenkittää koira. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. Omistaa auto. At eje en bil. At eje en bil. At eje en bil. Tuntea häpeää. At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld. Olla tietämättä mitään. At vide alting. At vide alting. At vide alting. Haudata joku. At begrave nogen. At begrave nogen. At begrave nogen. Kuvailla henkilö. At beskrive en person.
At beskrive en person. At beskrive en person. Kiivetä puuhun. At klatre et træ. At klatre et træ. At klatre et træ. Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Opettaa saksaa. At undervise i tysk. At undervise i tysk. At undervise i tysk. Pitää kädestä. At holde i hånden. At holde i hånden. At holde i hånden. Välttää ongelmia. At undgå problemer. At undgå problemer. At undgå problemer. Saastuttaa ilmaa. At forurene luften. At forurene luften. At forurene luften. Ihailla jotakuta. At begære nogen. At begære nogen. At begære nogen. Opiskella koko yö. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. Tehdä sopimus. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. Kuunnella huolellisesti. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. Halata ystävää.
At kramme en ven. At kramme en ven. At kramme en ven. Olla käännekohta. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. Keittää kananmunia. At koge et æg. At koge et æg. At koge et æg. Sisältää gluteenia. At indeholde gluten. At indeholde gluten. At indeholde gluten. Ottaa taksi. At tage en taxa. At tage en taxa. At tage en taxa. Kuulua ryhmään. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. Antaa ääni. At afgive stemme. At afgive stemme. At afgive stemme. Haista pahalle. At lugte dårligt. At lugte dårligt. At lugte dårligt. Keskustella aiheesta. At diskutere et emne. At diskutere et emne. At diskutere et emne. Juhlia syntymäpäivää. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. Kertoa vale. At lyve. At lyve. At lyve. Paistaa kananmuna. At stege et æg. At stege et æg. At stege et æg. Uskoa
Jumalaan. At tro på Gud. At tro på Gud. At tro på Gud. Upottaa vene. At sænke en båd. At sænke en båd. At sænke en båd. Ennustaa säätä. At forudse vejret. At forudse vejret. At forudse vejret. Ymmärtää mentaliteettia. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. Vähentää työttömyyttä. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. Kiirehtiä. At skynde sig. At skynde sig. At skynde sig. Toista lause. At gentage sætningen. At gentage sætningen. At gentage sætningen. Saattaa joku lentokentälle. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. Tyydyttää asiakastarve. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. Kätellä. At give hånd. At give hånd. At give hånd. Rakentaa silta. At konstruere en bro. At konstruere en bro.
at konstruere en bro. Käyttäytyä kuin lapsi. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. Muuttaa maailmaa. At ændre verden. At ændre verden. At ændre verden. Toivottaa joku tervetulleeksi. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. Katsoa elokuvaa. At se en film. At se en film. At se en film. Tavata sanaa. At stave et ord. At stave et ord. At stave et ord. Tuhlata rahaa. At spille penge. At spille penge. At spille penge. Värjätä hiukseni. At farve mit hår. At farve mit hår. At farve mit hår. Esiintyä televisiossa. At komme på TV. At komme på TV. At komme på TV. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. Päättää tehdä jotakin. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. Imitoida jotakuta.
At imitere nogen. At imitere nogen. At imitere nogen. Lähestyä koiraa. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. Soittaa ambulanssi. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. Mennä naimisiin naisen kanssa. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. Piirtää kuvaa. At tegne et billede. At tegne et billede. At tegne et billede. Kastella kasveja. At vande planter. At vande planter. At vande planter. Hakata joku. At banke nogen. At banke nogen. At banke nogen. Avata ikkuna. At åbne et vindue. At åbne et vindue. At åbne et vindue. Pelastaa henki. At redde et liv. At redde et liv. At redde et liv. Taitella paperilennokki. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. Selviytyä maanjäristyksestä. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. Tarjota kannustin. At give et incitament. At give et incitament.
At give et incitament. Vastaanottaa Nobelin palkinto. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. Aiheuttaa ongelmia. At skabe problemer. At skabe problemer. At skabe problemer. Vapauttaa panttivanki. At befri et gissel. At befri et gissel. At befri et gissel. Unohtaa salasana. At glemme passwordet. At glemme passwordet. At glemme passwordet. Pidättää rikollinen. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. Saavuttaa tavoite. At opnå et mål. At opnå et mål. At opnå et mål. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. Pitää tauko. At tage en pause. At tage en pause. At tage en pause. Olla satuttamatta ketään. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. Matkustaa ulkomaille. At rejse udenlands. At rejse udenlands. At rejse udenlands. Lentää kuuhun. At flyve til månen. At flyve til månen.
at flyve til månen. Myöntää virhe. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. Keittää riisiä. At koge ris. At koge ris. At koge ris. Kääntää dokumentti. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. Kuvitella rauhanomainen maailma. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. Löytää vastaus kysymykseen. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. Kuolla nuorena. At dø ung. At dø ung. At dø ung. Ajaa autoa. At køre bil. At køre bil. At køre bil. Mitata verenpaine. At måle blodtryk. At måle blodtryk. At måle blodtryk. Hakea työtä. At ansøge om et job. At ansøge om et job. At ansøge om et job. Auttaa jotakuta. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. Tehdä kysely. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin.
at overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. Yhdistää perhonen. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. Tulosta kirja. At printe en bog. At printe en bog. At printe en bog. Pyöräillä. At køre på cykel. At køre på cykel. At køre på cykel. Kärsiä päänsärystä. At have hovedpine. At have hovedpine. At have hovedpine. Odottaa pahinta. At forvente det værste. At forvente det værste. At forvente det værste. Laittaa musiikki tauolle. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. Rikkoa lakia. At bryde loven. At bryde loven. At bryde loven. Tilata pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. Rauhoittaa alue. At pacificere en region. At pacificere en region. At pacificere en region. Myöntää syyllisyytensä. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. Tehdä päätös. At beslutte sig. At beslutte sig.
At beslutte sig. Tervehtiä uutta naapuria. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. Poistaa tiedosto tai kansio. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. Takavarikoida jotakin. At konfiskere noget. At konfiskere noget. At konfiskere noget. Nousta lentokoneeseen. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. Tavata kasvokkain. At møde en person. At møde en person. At møde en person. Kävellä pois. At gå væk. At gå væk. At gå væk. Antaa neuvo. At give et råd. At give et råd. At give et råd. Lähettää viesti. At sende en besked. At sende en besked. At sende en besked. Kunnioittaa muita uskontoja. At respektere religioner. At respektere religioner. At respektere religioner. Syödä omena. At spise et æble. At spise et æble. At spise et æble. Alkaa ymmärtää. At begynde at forstå. At begynde at forstå. At begynde at forstå. Varastaa timantti. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant.
Noudattaa lakia. At overholde loven. At overholde loven. At overholde loven. Ottaa pianotunteja. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. Ennustaa tulevaisuus. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. Seurata sydäntään. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. Kerätä postimerkkejä. At samle frimærker. At samle frimærker. At samle frimærker. Pitää silmälaseja. At bære briller. At bære briller. At bære briller. Sulattaa ruokaa. At fordøje mad. At fordøje mad. At fordøje mad. Suunnitella häät. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. Perustaa yritys. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. Hyväksyä kutsu. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. Ylittää katu. At krydse vejen. At krydse vejen. At krydse vejen. Ajatella jotakin. At tænke på noget. At tænke på noget. At tænke på noget.
Järjestää tapaaminen. At arrangere et møde. At arrangere et møde. At arrangere et møde. Tukea ehdokasta. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. Julista sota. At erklære krig. At erklære krig. At erklære krig. Tartua mahdollisuuteen. At gribe en chance. At gribe en chance. At gribe en chance. Huutaa mikrofoniin. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. Hyväillä jotakuta. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. learningphrases.com Tilaathan YouTube-kanavani.